Den var hurtigt valgt den farve der, fordi de havde 5 dåser rødgivis med ude på arbejde. Så blev det den rette farve. Fordi vi har skiftet farve. Ja. Det er så igen 1. Jeg er et af det ikke, der vi ikke gider på. Du siger, ja. Forløb. Ja, så det er heller ikke andet, det er ikke noget. Nej, det er ikke noget. Nej. Man kan ikke se noget herfra. Ej, det... Det var nok ikke sparen, der findes lige nu. Ja, det er der ikke lige noget. Så skærmen er lidt ridset, så man kan bare tage billedet, så kan hende studie og se, om det er brugt. Ej, det kunne vi vente at få bygget det. Fandt det godt. Hvem der har fået bygget det? Ja. Hvem der har bygget det? Nej, det har jeg ikke sagt noget om. Det er jo lige meget, hvem der har bygget det. Se, hvem der har malet det. Flot træk, det der. Jeg kan godt se, at det er blevet. Det er ikke så meget. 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 Det er ikke så meget